Hey far, hvad er det for noget? Det er Bamsen Geo i Dinosaurland. Den med den lyserøde sommerfugl. Må jeg gerne få den? Det kan du tro, du må. Bøgerne med Bamsen Geo kan nu fås i boghandlen. I denne historie opdager Geo en legetøjstyv. Geo må fange tyven. Nu skal du bare høre. Bamsen Geo er ude at gå en tur i sine nye, gule gummistøvler. Det er tidligt om morgenen, og Geo er på vej til legetøjsbutikken. Solen er endnu ikke stået op, men Geo kan slet ikke vente med at komme afsted. Han lytter efter fuglene, som altid plejer at synge en sang. Men her til morgen er der helt stille. Geo havde lidt svært ved at sove i går, fordi han glædede sig så meget til at tage i legetøjsbutikken. Sidste gang Geo var der, købte han en kæmpe dunk med sæbeboblevand. Det tog ham ikke mange dage at tømme dunken. Han pustede så mange sæbebobler, at han fik helt ondt i kinderne. Han går langs vejen, og de første biler er begyndt at komme til syne i horisonten. Himlen er begyndt at blive lysere, og enkle fugle er begyndt at give lyd fra sig. Geo har gået i lang tid, og nærmer sig nu legetøjsbutikken. Der er noget helt magisk ved at træde ind i en legetøjsbutik. Lydene fra det mekaniske legetøj, duften af nye bamser, og spændingen ved, om de har lige præcis det legetøj, man er på jagt efter. Geo glæder sig til at høre klokken, der ringer, når han åbner døren og træder ind i butikken. Med kroppen fuld af spænding, tager Geo fat i håndtaget for at åbne døren. Det er godt nok en tung dør, siger Geo og prøver igen. Men døren vil ikke åbne. Han træder et par skridt tilbage. Så går det op for ham, at legetøjsbutikken er lukket. Det er så tidligt om morgenen, at butikken endnu ikke er åbnet. Der er for langt hjem til, at Geo gider at gå hjem og vente. Han beslutter sig for at sætte sig på en bænk ved vejen og kigge på bilerne, mens han venter. Der er kommet mange biler på vejen. Så mange, at Geo ikke kan nå at tælle alle sammen. Pludselig hører han en lyd. Legetøjsbutikken er åben. Geo tager fat i håndtaget i endnu et forsøg på at åbne døren. Denne gang lykkes det. Geo træder ind i butikken og glemmer alt om tid og sted. Lydene, duften og den gode stemning gør Geo helt varm i maven. Nu skal han bare finde hylden med sæbeboblevand. Geo går over til den hylde, hvor sæbeboblevandet plejer at stå. Men hylden er tom. Han går op til kassen for at spørge, om de har mere sæbeboblevand. Selvfølgelig har vi det, siger personen bag kassen. Kom med mig. Jeg så en kæmpe dunk lige før. De går over mod hylden, hvor sæbeboblevandet altid står. Men hylden er stadig tom. Jeg er sikker på, at jeg så en før, og der har ikke været nogen,
som har købt noget endnu. Meget mystisk, siger Geo og kigger rundt på de andre hylder. Pludselig hører han personen bag kassen råbe. Stop, tyven! Der er en legetøjstyv! Med fart i gummistøvlerne og gummistøvlerne på fødderne, skynder Geo sig over til udgangen. Men tyven er væk. Han går ud til vejen med biler. Men legetøjstyven er ikke til at få øje på. Efter at have kigget efter legetøjstyven i lang tid, går Geo ind i butikken igen. De må lægge en plan. En plan, så legetøjstyven kan blive fanget. Geo kigger rundt i legetøjsbutikken for at finde noget flot, så Geo kan lokke tyven tilbage. Han finder en mega sej fjernstyret racerbil med seje farver og glimmer. Han sætter den et sted, så man ikke kan undgå at se den. Nu skal han bare vente. Lyden fra en spilledåse gør Geo lidt søvnig. En lille bjørneunge med briller kommer ind i butikken. Geo holder godt øje. Hvis det er legetøjstyven, skal han ikke blive snydt igen. Bjørneungen går lige forbi Geos racerbilsfælde. Det går op for Geo, at bjørneungen hverken har nogen poser eller tasker. En tyv skal jo bruge noget til at gemme det, den vil stjæle. Bjørneungen kan ikke være legetøjstyven. Den står bare og leger med et stykke legetøj ved hylden. Geo holder øje med døren, så legetøjstyven ikke kan snige sig ind. Bjørnen er begyndt at lege med legetøjet på gulvet. Den leger med en hest, og Geo synes, det ser sjovt ud. Han sætter sig ned på gulvet og begynder at lege med bjørnen. Det er så sjovt, at Geo glemmer alt om at holde øje med døren. Efter noget tid kommer Geo i tanke om døren. Han skynder sig tilbage til sin udkigspost. Der er stadig ikke kommet nogen ind i butikken. Bjørnen er begyndt at lege, at hesten kan flyve og flyver rundt i hele legetøjsbutikken. Geo synes, det ser sjovt ud og glemmer hele tiden at holde øje med døren. Men der har stadig ikke været lyden af klokkerne. Bjørnen løber ind og ud af butikken, så klokkerne bimler og bamler. Bjørnen og den flyvende hest er i deres helt egen verden. De flyver hele vejen ned til søen med det rolige vand. Så langt væk, at Geo til sidst ikke kan se dem. Klokkerne holder op med at ringe, og Geo sidder og stiger på døren. Pludselig går det op for Geo, at bjørnen og den flyvende hest har været væk i lang tid. Det går langsomt op for Geo, at bjørnen er legetøjstyven. Men bjørnen er ikke en rigtig tyv. Den legede bare så godt, at den glemte alt om, at legetøjet skulle blive i butikken. Geo går ned til søen og finder bjørnen sidde i vandkanten på en sten med hesten. Geo sætter sig ved siden af bjørnen og fortæller den, at legetøjet skal blive i butikken. Bjørnen fortæller Geo, at det ikke var meningen at stjæle. Den legede bare så godt, at den glemte at stoppe.
De går tilbage til legetøjsbutikken og forklarer det til personen bag kassen. Og fra den dag huskede bjørneungen at blive inde i butikken, når den legede med legetøjet. Det har taget hele dagen at finde ud af, at det var bjørnen, der var legetøjstyven. Det er stadig et mysterium, hvor den store dunk med sæbeboblevand er forsvundet hen. Måske er der en anden tyv, tænker Geo. Men det gør ikke Geo særlig meget, at han ikke fik sæbeboblevandet. Han har nemlig stadig ondt i kinderne, og har alligevel brug for en pause. Det er ved at blive mørkt, og Geo er blevet træt. Han går hjem til sin seng og ligger sig langsomt i den bløde seng. Han tager den varme dyne på og lukker langsomt sine øjne. Og som altid hører han sin yndlingssang. Det har været en god dag.